Velkommen til ISO-dyrlægen. ISO-dyrlægen er en certificeringsordning, som sætter fokus på kvalitet og tryghed. Følg med her og se, hvad det betyder for dig. Vi har fokus på kommunikation. Vi begynder altid vores konsultationer med en samtale om, hvad du ønsker dig af os, hvilke muligheder der er, hvad vi foreslår at gøre og økonomien i det. Hver eneste af vores patienter har deres egen journal. I journalen bliver alle detaljer om dit dyr skrevet ned. Så skal du ikke gentage dine bekymringer til flere personer, og hvis der bliver noget en anden gang, kender vi hele baggrunden. Under behandling og indlæggelse holder vi løbende kontakt, så du hele tiden er opdateret og er med på råd, hvis der opstår noget, der kan ændre på forløbet. Og efter et kritisk forløb følger vi altid op på, om I er kommet godt hjem, og at alt går, som det skal. Vi lytter. Din feedback er med til at gøre os bedre. Derfor lytter vi til, hvad du siger, og gennemfører regelmæssigt tilfredshedsundersøgelser. Vi strækker os alt, hvad vi kan, for altid at se kritisk på egen praksis. Vi har tjek på vores udstyr, og hygiejnen er i top. Alle vores instrumenter og det øvrige udstyr, vi bruger, steriliseres, rengøres og tjekkes efter de anerkendte metoder. Alle medarbejdere skal dokumentere, at de er kompetente til at udføre deres arbejde, og vi har alle en plan for, hvordan vi hele tiden skal blive endnu bedre via efteruddannelse. ISO-dyrlægen er udbudt under den Danske Dyrlægeforening, sektion vedrørende hund, kat og smådyr, og certificeres af det norske Veritas. Læs mere på www.isodyrlægen.dk.